Velkommen til Viden om, der i dag handler om bakteriers sprog. Vi er her i havet uden for Sydney i Australien. Her gjorde nogle marinbiologer en opdagelse, som har gjort det muligt for forskerne at kunne kommunikere med bakterier. Den viden kan få store konsekvenser for vores liv og helbred. Man kan blive voldsomt syg af bakterier, og de kan volde store kvaler, men samtidig er vi helt afhængige af de små mikrober. I denne vældige verden med mennesker, dyr og planter, bjerge og vandmasser, er der også et helt univers af liv i mikrostørrelse. Så små, at de ikke kan ses med det blotte øje, er der milliarder og atter milliarder af mikroorganismer som bakterier, svampe og encellede smådyr kaldet protozoer. Det fantastiske er, at så små organismer kan have så stor en indflydelse på den verden, vi lever i. Faktisk er det sådan, at hvis man fjernede alle mennesker og alle dyr og alle planter, så kunne mikroorganismerne stadigvæk leve her. Men hvis vi fjernede dem, så ville alle vi andre dø. Mikroberne er drivkraften i mange af livets kemiske processer. De påvirker det globale klima ved at danne ilt og medvirke til skydannelse, og de nedbryder døde dyr og planter til ny næring og vækst. Men mikroberne invaderer også de steder, hvor vi ikke vil have dem. Steder, hvor de ikke gør gavn, men skade. Giver infektioner og farlige sygdomme, eller danne tykke, slimede belægninger til stor gene. Hidtil har man måttet bruge gift og antibiotika til at bekæmpe bakterieangreb. Men her på Danmarks Tekniske Universitet i Lyngby vil forskerne bruge en helt ny strategi i kampen mod bakterier. De vil tale bakteriernes sprog. Vi fortæller dem blot, at de ikke længere kan kolonisere. De skal simpelthen skrubbe af. De skal holde sig væk. Bag den simple ordre om at skrubbe af, ligger der flere års arbejde og et af skæbnes heldige sammentræf. Det fandt sted her i Sydney i Australien. Nogle marinbiologer fra University of New South Wales er taget på felttur i havet omkring Sydney. Farvandet fyldt med forunderlige dyr, farvestrålende fisk og flotte planter, opdager de en tangplante, der ikke er overbegroet af slimede bakteriebelægninger, ligesom andre havplanter. De tager et par af de bakteriefri planter med hjem for at undersøge dem nærmere. I laboratoriet viser undersøgelserne, at tangplanten udskiller nogle bestemte stoffer. Biologerne analyserer stofferne nærmere og finder frem til den kemiske formel, som de viser til institutets professor Staffan Kjelleberg. Han stusser over ligheden med formlen på visse stoffer, som bakterier udskiller. Og da den danske mikrobiolog Michael Givskov et par dage senere kommer på gæstevisit i Sydney, bliver han også straks ganske forbløffet og siger spontant. Jamen, det ligner jo virkelig bakteriernes signalmolekyler, altså bestanddelen i det bakterielle kommunikationssystem. Jeg kan vide, om det dog ikke kunne blokere bakteriel kommunikation. Michael Givskov forsker i bakteriers kommunikationssystemer. Den traditionelle opfattelse var før, at bakterier bare tøffer lidt rundt på må og få. Men bakterier kan bevæge sig hastigt i sværme. Næsten som når man ser en stor fugleflok flyve, og alle ændrer retning på én og samme tid, som var det én organisme. Bakterier bruger sværmning til at brede sig ud over et område og danne store bakteriekolonier. Bemægtige sig et område, både døde og levende overflader, hvor de ofte gør skade. På den her hurtige gengivelse kan man se, hvor stærkt det kan gå. Det at sværme kan ikke lade sig gøre uden samarbejde. Der skal en organisering til af bakteriekolonien, og en måde bakterierne klarer det på, det er ved at kommunikere med hinanden med hjælp af signalstoffer. Det er denne kommunikation ved hjælp af signalstoffer, den australske tangplante udnytter til at forsvare sig mod bakterierne. The plant and other plants obviously have developed a suite of compounds that are effective against interfering specifically in signaling systems.
De kemiske stoffer, som tangplanten udskiller, blokerer for bakteriernes egne kommunikationssignaler. Kan bakterierne ikke kommunikere, kan de ikke finde ud af at sværme, og så kan de ikke danne kolonier, der vokser og breder sig. Lægger man et stykke tang på en glasplade med bakterier, der udskiller blå farve, når de kommunikerer for at brede sig, kan man tydeligt se en klar bakteriefri zone rundt om tangplanten. Opdagelsen af den bakteriefri tangplante er ført til et fælles forskningsprojekt mellem DTU i Danmark og Universitetet i Australien. So that actually demonstrates the importance of screening, right? A large number of compounds. I Australien analyserer man de stoffer, tangplanten udskiller. So we are interested in understanding how they operate and how communication operates in general, but also for the application to successfully use compounds like these to develop environmentally friendly technologies. Bakterierne slås nemlig ikke ihjel, men tangplanten rammer med sine signalstoffer lige ind i bakteriernes kommandocentral. Så at sige lukker munden på dem, så de ikke kan aftale at angribe en organisme eller kolonisere en overflade. Den australske tangplante udskiller en hel serie af kemiske stoffer. Og når de er udvundet på laboratoriet i Australien, bliver de testet på bakterier i Danmark. Virkningen af plantestofferne kan direkte ses på bakterievæksten. Se nu for eksempel her. I går der påsatte en lille mængde bakterier lige heroppe ved prikken, som vi kan se. Altså i løbet af de 20 timer, der har de vokset sig store, og så har de dannet en koloni, der næsten har overtaget hele overfladen af pladen her, så de har koloniseret så meget. Hvis jeg nu havde vores algestof i, for eksempel, og her er en mindre dosis algestof i vækstmediet, så kunne lige kun sprede sig hertil fra i går. I kan se, det var her, jeg sat på. Hvis jeg nu tager en endnu større dosis af vores algestof, så kunne lige ikke røre sig ud af pletten. Den er bare blevet liggende her. De dør ikke af det. Det er en af de gode ting ved det. De bliver bare holdt her, de er holdt i live, men de kan ikke sprede sig, de kan ikke danne biofilm. Biofilm er den belægning af bakterier, der sætter sig på overflader af f.eks. pæle og skibsbunde, og derved danner grobund for yderligere belægning af alger, muslinger, tangplanter og smådyr. I det her feltforsøg har 5 stolper stået i havet i 5 måneder. Den midterste stolpe har fået påført de australske plantestoffer, og den er stadig helt fri for belægning. Den ugiftige metode har store perspektiver. Kan vi gå ind og fortælle dem ved hjælp af signalstoffer, signalstoflignende, ligesom algestofferne, at de skal lade være med at gøre det, så mener jeg, at vi er på et helt nyt spor i vores kamp mod mikrober. Bakterier var den første slags liv, der opstod på jorden for omkring 3,9 milliarder år siden. Det har man blandt andet fundet ud af ved at se på sådan nogle stromatolitter her, som er strukturer, der er dannet af bakterier. Og den her stromatolit, der er lidt specielt med de her bølgeformer, den er ca. 600 millioner år gammel. I ca. 2 milliarder år så var der kun liv i form af bakterier på jorden, så de havde ret god tid til at udvikle sig til at kunne leve under alle slags forhold, også de helt ekstreme. Før i tiden der troede man, at bakterierne var meget ens, men inddelte dem simpelthen i grupper efter deres former. For eksempel så var der de spiralformede, og så var der de stavformede, som man ser her. Men med moderne metoder, som for eksempel genetiske analyser, der har det vist sig, at de er lige så forskellige som en plante og et dyr er. Når man skal se på bakteriernes gener, så er man nødt til først at isolere deres arvemateriale. Det er det, som man kalder DNA. DNA det ligger som en lang spiralformet streng inde i bakterierne. Og jeg kan prøve at vise, hvordan man kan få sådan noget DNA ud. For nemheds skyld der har jeg taget et løg, og jeg har skåret det i små stykker. Men jeg kunne altså lige så godt have gjort det på alle mulige andre former for organismer. Alle levende celler de indeholder DNA. Så jeg lavede en blanding af noget opvaskemiddel og noget salt og noget vand. Og det har jeg så hældt over løgene og sat det i vandbadet herovre. Det er 60 grader varmt, og jeg har lavet det stå dernede i 15 minutter. På den måde der får jeg nedbrudt cellemembranerne rundt om løgcellerne, og samtidig så får jeg forhindret, at de enzymer, som også kommer ud i opløsningen, nedbryder det DNA, som jeg gerne vil have fat i. Så har jeg nedkølet blandingen her på is igen for at forhindre, at DNA bliver nedbrudt af de enzymer, som kommer ud af løgcellerne. Og nu skal jeg så have blendet blandingen herover. Det skal jeg gøre i 5 sekunder, og det larmer lige lidt. Sådan.
På den her måde så får jeg ødelagt endnu flere cellevæggene og cellemembranerne. Og så skal jeg filtrere det. Jeg har simpelthen et helt almindeligt kaffefilter heroppe. Sådan. Så kan man se, at der allerede er begyndt at løbe sådan en lidt uklar væske igennem. I opløsningen hernede, der er der nu DNA og proteiner, som er kommet ud af cellerne. Og jeg skal bruge ca. 6 ml her, så jeg skal lige lade det løbe et øjeblik til. Sådan, det tror jeg, vi har her. Her. Så skal jeg have målt af herover. Og det er nemlig ret vigtigt, at man er omhyggelig med størrelsesforholdene, hvis forsøget skal lykkes. Sådan er der 6 ml der. Så skal jeg have tilsat nogle dråber enzym. Det er det, der hedder protease, som nedbryder proteinerne. To dråber. Sådan der. Og så skal jeg have rørt godt rundt, så det bliver blandet ordentligt. Sådan der. Det næste, jeg så skal, det er, at jeg skal have tilsat noget iskold etanol. Det er noget sprit, rent sprit. Og det gælder om, jeg skal gøre det ret forsigtigt, fordi det gælder om, at jeg kan få etanolen til at ligge i et helt klart lag ovenpå min blanding. Det går vist ret fint. Det har jeg 9 ml af her, som jeg har målt op på forhånd. Sådan her. Man kan godt se, at nu er den helt klar etanolen, der står oven på min blanding her nedenunder. Det skal stå i nogle minutter, sådan at DNA kan nå at udfælde sig. Imens det sker, så kan vi se, hvordan forskerne de kigger på de enkelte gener i DNA-strengen. Vi skal tilbage til mikroskopets verden. Lige så dramatisk som den verden, vi kender i makrostørrelse, er den mikroverden, man kan jagtage i et mikroskop. Bakterierne i vandet ses som små fnug. De er bittesmå, så de kan tydeligere ses ved hjælp af et elektronmikroskop. Der vil man kunne se de bakterier, der sidder på sådan en lille stum fjer. Zoomer vi ind, kan vi se fjerens fine struktur. Og helt tæt på ses spredte bakterier. En bakterie er cirka 1 μ, altså 1/1000 millimeter. Bakterierne her sidder på en lille flue. Det øje, vi ser nu. Og nu kan vi se hele fluen, der er cirka 2 millimeter stor. De første bakterier blev opdaget i 1700-tallet af hollænderen van Leeuwenhoek. I 1876 påviste den tyske læge Robert Koch, at sygdomme som miltbrand og tuberkulose skyldes bakterier. Siden da har vi mest tænkt på bakterier som ondskabsfulde små væsener, der gør os syge. Men bakterier volder ikke bare skade. Den bakterieflora, der er i vores kroppe og på vores hud, er ligefrem et værn mod sygdomme. Og hele denne verden af mikrober er forskerne først nu ved at få klarlagt. Det sker ved at undersøge bakterierne helt ned på allermindste niveau, deres gener. Når vi får jordprøver ind, så indeholder de millioner af gener fra alle mulige forskellige bakterier. Og det kan vi ikke bruge til noget. Vi er nødt til at se på ét gen ad gangen. Derfor så har vi en maskine, som kan udvælge et bestemt gen, som vi kan se på fra de bakterier, som er i jordprøven. Når vi har fået opformeret vores gen, og vi har vores gen i ren form, så fører vi det over i den her maskine, som er i stand til at læse genet. Og når vi så har den information, som genet indeholder, så sammenligner vi genet, for vi kan se, hvor beslægtede de forskellige bakterier de er. Med denne DNA-teknik har Niels Ramsing og kolleger undersøgt de bakterier, der lever i de varme kilder i Yellowstone Park i USA. Vandet i kilderne er kogende. Så løber det ud i nogle kanaler, hvor det langsomt køles ned. Når det kommer ned til 72 grader, dannes der en tyk bakteriebelægning. Det underliggende kloflexuslag. Den bakteriebelægning har forskerne taget prøver fra til genetiske undersøgelser.
Og den bakteriebelægning er grøn ovenpå og orange nedenunder. Hvis vi prøver at kigge på den under et mikroskop, så har vi her 2 mm cirka, og så zoomer vi ind på den, og så kan vi se et netværk af bakterier. Kommer vi endnu tættere på, så kan vi se enkelt celler, og så kan vi se, at der er en pølseformet bakterie her, og så er der sådan nogle lange trådformede spaghetti-agtige ting. Da bakterierne lever i det skoldhede vand, troede man indtil for få år siden, at der kun var 2 arter af bakterier, der kunne eksistere under så ekstreme vilkår. Men da man begyndte at undersøge bakterierne med DNA-teknik, viste der sig et helt andet billede. Så viste det sig, at der var meget, meget forskellige bakterier der. Og faktisk var nogle af de her pølser så forskellige som de mest forskellige planter, vi kender. Altså lige så forskellige som et bøgetræ eller en primula. Det er det genetiske spektrum, der er herinde, selvom man ikke kan se det, selvom de ser fuldstændig ens ud. De nye DNA-undersøgelser, der viser, at bakterier er vidt forskellige, selvom de ser ens ud, vælter alle tidligere forestillinger om vores opfattelse af livets udvikling. Før troede man, at livet udviklede sig fra de små primitive bakterier. Så opstod der mere komplekse livsformer, encellede dyr, flercellede dyr, og til sidst kom de højere udviklingsformer som blomster, træer, pattedyr og mennesker. Men med de molekylære undersøgelser har man kunnet lave et udviklingstræ ud fra, hvor beslægtet alle livsformer rent faktisk er. Så viste det sig, at alle de store dyr, vi har heroppe i hjørnet, de faktisk var meget, meget tæt beslægtet med hinanden. Og at den store del af træet, mange grene, de kommer ud hernede ved roden, og det er bakterierne. Og der er meget større forskel på de bakterier, vi troede var tæt beslægtet, fordi de så ens ud, end der rent faktisk er mellem et menneske og et bøgetræ. Så fra vi, sammen med dyr og planter, er de øverste af en lang udvikling, må vi nu, ud fra et arvmæssigt aspekt, se os selv som en sidegren. Mens de 2 andre forgreninger viser, at bakterier fylder lige så meget ud fra genetisk variation. Mennesker, dyr og planter ligner altså hinanden mere genetisk set, end bakterier ligner hinanden indbyrdes. I mellemtiden så er der sket noget interessant herovre i opløsningen. Man kan se, at der ligesom er kommet sådan en tyk klat af noget, og så er der sådan nogle lange strenge her. Hvis jeg holder bagved, så kan det være, at man lidt lettere kan se de lange strenge, eller lange hvide strenge. Det her det nede, som især kan ses heroppe som den tykke klat, og jeg kan altså godt se, at der er nogle strenge. Det kan godt være, det er svært at se på kameraet. Det er simpelthen løgets arvemateriale. DNA'et for løget er simpelthen steget op og har lagt sig op i alkoholen. Men det kunne altså lige så godt have været arvemateriale for bakterier, eller fisk, eller mig selv, eller noget helt tredje. Jeg kan prøve, om jeg kan fiske DNA'et op. Det kræver lidt snille. Sådan der. I denne her lille slimklat, der ligger altså samtlige beskeder om, hvordan organismen skal se ud, og hvordan den skal fungere under alle slags forhold. Næste trin, det er så at kigge på de enkelte gener, som sidder ned igennem DNA-strengen, som man så i indslaget før. Og på den måde, der kan man så få adskilt den ene bakterie fra den anden. Grunden til, at der er så mange forskellige bakterier, det er, fordi de igennem millioner år har udviklet sig til at kunne leve overalt. Lige fra de kogende og boblende svovlkilder til bunden af de iskolde gletsjerspalter. Eller noget så simpelt som beton i helt almindelige husbyggerier. Eller som end inde i vores egne indre organer. Den tilpasningsdygtighed kræver helt forskellig genetisk materiale. Og her er bakterierne smarte. Dels har de en meget simpel opbygning, og dels kan de hurtigt udveksle gener imellem hinanden. Samtidig kan de så formere sig så hurtigt, at der næsten altid er nogen med det rigtige arvemateriale, der overlever og når formere sig, selv hvis de bliver udsat for massive mængder af gift. Og det er derfor, det er så svært at slå bakterier ihjel, og det er også derfor, det er så smart, hvis man kan styre dem og få dem til at holde sig helt væk. Selvom der findes så utrolig mange forskellige typer af bakterier, så bruger de alle sammen et kemisk sprog. Vi skal tilbage og se, hvordan den australske tangplante og de danske og australske forskere efterligner det. I det frodige og fiskefyldte farvand ud for Sydney i Australien vokser den røde tangplante Delicia pulchra. Den er ikke overbegroet af slimede bakteriebelægninger ligesom de fleste andre havplanter. Det sørger den for ved at signalere til bakterierne på deres eget sprog og simpelthen fortælle dem, at de skal skrubbe af.
Så de danske og australske forskere vil også gerne lære at beherske det sprog ved at aflure den snotangplante. For behersker man bakteriernes sprog, kan man også styre deres adfærd. Hvis vi kan snakke til dem, så kan vi give dem ordre om, at de ikke skal for eksempel lave infektioner, de ikke skal organisere sig. Så kan vi give dem kontraordre. I Australien har man analyseret den snedige tangplante og nu fundet formlen på ca. 20 naturlige stoffer, som planten udskiller. Derefter har man fremstillet stofferne syntetisk for at have nok til forsøg. Men stoffernes virkning er kun kortvarig, og man forsker derfor i at finde variationer af stofferne, der vil være mere effektive og holdbare. De stoffer, man har fremstillet i Australien, sendes til DTU i Lyngby, hvor de testes på bakteriekolonier. Det foregår ved at dyrke bakteriekulturer i små rør som her, som de sprøjtes ind i. Nu er de så inde i vækstkammeret, hvor de så vil gro i vækstmediet, og de vil hæfte på den glasoverflade, som er i vækstkammeret. Så tilsættes et af stofferne fra den australske tangplante. Stofferne puttes i flaskerne med den føde, som hele tiden pumpes ind til bakterierne i rørene. Efter et par dage kan man undersøge virkningen af algestofferne på bakterievæksten i de små rør. Bakterierne, man bruger, er sygdomsfremkaldende lungebakterier. De har fået splejset gener ind, der gør, at de udsender lys. Det røde lys viser simpelthen, at de er levende, og det grønne lys viser, at de kommunikerer med signalstoffer. Signaleringen bruges til en snedig angrebsstrategi. Bakterierne bruger cellekommunikationen på den måde. I den første fase af lungeinfektionen, hvor der er få bakterier til stede, der bruger de signalstoffen til at holde mandtal, sådan at de ved, at de er kun få til stede. Og derfor så vælger de ikke at gå til angreb på verden. I stedet for så koncentrerer de sig om at formere sig. Og når de så har formeret sig tilstrækkeligt og udgør, hvad man kan kalde en kritisk masse, så via cellekommunikationen er de klar over, at nu er de mange, og så kan de på en gang gå samlet til angreb. Ved at tilsætte de australske algestoffer i forskellige variationer og i forskellige mængder, kan man nu direkte iagttage, og man får slukket for bakteriernes interne kommunikation. Jo mindre de lyser grønt, jo mindre snakker de. Algestofferne de går så ind og forstyrrer cellernes kommunikation, sådan at de pludselig ikke ved, hvor mange de er. Og de får måske derfor ikke den fornemmelse af, at de på et tidspunkt er tilstrækkeligt mange, til de kan gå til angreb. Og hvad vi så kan se, er, at bakterierne de holder op med at producere de her angrebsfaktorer, når alle stofferne er til stede. Så hvis bakterierne ikke kan snakke sammen, bliver de frataget deres krigeriske våben. I Australien har man allerede praktisk at forsøge i gang med at bruge disse signalstoffer til at få bakterier til at holde sig væk. So we are down the track to develop these technologies. The first products are on the market, and they are used in aquaculture for fish farming and for oyster farming, where one of the major problem is fouling, biofilms being formed on the shell. And so for pearl oysters, for instance, which is a big business, they deal with that problem by manually taking out each pearl oyster one at a time and brushing it. Ved at påføre algestoffer på østersskallerne, slipper man for de tykke belægninger af bakterier. Og fiskenet, der normalt bliver tilgroet på bare 14 dage, holdes fri af belægning i op til flere måneder. Også de belægninger, der sætter sig på skibsbunde, håber de danske og australske forskere at forhindre med de ugiftige australske tangstoffer. Også her i Danmark der er der praktiske forsøg i gang, og en af dem, der eksperimenterer med bakteriens signalmolekyler, det er min gæst i dag. Velkommen til. Mange tak. Hvad er det, jeres forsøg går ud på? Vores forsøg går ud på at forhindre en kronisk lungeinfektion hos patienter med cystisk fibrose, som er en medfødt arvelig sygdom, hvor patienterne får slim i lungerne, og så får de infektioner resten af deres liv, og det dør de af. Ja, og hvor har I så lavet jeres forsøg henne? Vi har så først undersøgt, om de signalmolekyler findes i opspyt for lungerne, og det gør de. Så er vi gået videre til nogle dyreforsøg, museforsøg, sammen med forskerne på DTU. Og der laver vi så den kroniske lungeinfektion i mus. Mm-hmm. Og så kan vi så gå ind og sprøjte disse alge- eller tangstoffer ind i blodet på musene og forhindre den her biofilmdannelse
og forhindre, at de her infektioner bliver så grimme og så giftige for patienterne. Hvorfor kan man ikke bare bruge den traditionelle behandling med antibiotika? Det gør vi også, men der kommer resistensudvikling, og når vi har at gøre med en biofilm, så kan vi ikke udrydde bakterierne. Så kan vi bare holde dem nede i mange, mange år. Mm. Og det er også det, vi gør, men vi vil gerne helt udrydde dem ved hjælp af de her tang- eller algestoffer, som så kan ødelægge biofilmen, så vi kan slippe af med de her bakterier. Hvilken type af patienter er det, I kan hjælpe med de her signalstoffer? Ja, udover cystisk-fibrose-patienter, så er det jo alle patienter, som får kunstige, for eksempel slanger af plastik ind i blodårene eller op i urinblæren, eller for kunstige klapper i hjertet, eller for kunstige hofter og andre led. Der er en tendens til, at der kan komme en biofilmdannelse med bakterier på sådan nogle kunstige slanger og led osv. Og når det først er kommet sådan nogle infektioner, så er de næsten ikke til at udrydde. Så må man erstatte det kunstige, for eksempel hjerteklap, med en anden en. Så derfor går tankerne jo i retning af helst måske at indbygge de her tang- eller algestoffer i en belægning på de her rør eller kunstige led. Således at bakterierne ikke kan kolonisere overfladen og ikke lave de her biofilm. Det er simpelthen en meget stærk form for forebyggelse, vi tror, vi kan lave. Mm, så det er nogle voldsomme fremtidsperspektiver, der er, hvis forsøgene kan lykkes? Det er ikke alene voldsomme, de er meget lovende. Mm. Men hvor tæt er vi så på at se en praktisk anvendelse af? Så snart vi har at gøre med lægemidler og ikke skibssider, så skal vi være sikre på, at der ikke er nogen bivirkninger. Så det her, det er adskillige år, der er talt om, før vi er sikre på, at det her fungerer. Jamen, hvad skal der til, før man reelt kan sige, nu putter vi en film rundt om det her kateter eller det her rør? Det første, det er så, at dyreforsøgene viser, at det fungerer. Og det andet, det er så, at der ikke er nogen bivirkninger hos dyr, celleundersøgelser og så senere hen hos normale mennesker og så hos patienter. Så det er noget, der tager mange år. Mm. Så det næste, I skal, det er altså at have, når I har prøvet yderligere på dyrene, at I skal have nogle store patientgrupper og prøve det af på? Efter vi har været sikre på, at der ikke er giftvirkninger ved det. Og det tror vi ikke, der er. Okay, jeg siger tak, fordi du kom. Velkommen. I den kommende uge, der kan man stille spørgsmål enten til Niels Højby eller til Michael Givskov ved at gå ind på vores hjemmeside. Når man har tastet adressen www.dr.dk/videnom, så går man ind i debatforum. På hjemmesiden, der kan man også finde opskriften på DNA-forsøget på løjet. I næste uge, der viser vi, hvordan en kop vand kan sætte ild til et helt hus. Men ellers så handler programmet om slukning af branden. Ny forskning har nemlig moderniseret brandslukningen. Hør for eksempel, hvordan en juletræsbrand slukkes uden at lave vandskader i hele ejendommen. Se med næste tirsdag på Gensyn.